Jeg starter med at trykke login, fordi det er jo det, jeg skal. Så trykker jeg lige her, fordi jeg vil gerne logge ind som Dynout-bruger. Og jeg skulle bestille noget, siger jeg. Så jeg lige nu ser, hvad er det egentlig, jeg har. Der er ikke så meget at vælge imellem. Der var et spørgsmål. Nå, bestil antal personer, tidspunkt, så man kan ikke bestille retter, åbenbart. Det er jo godt. Næste. Gud. T, OK. Næste. Vælg bord. Vælg mad. Desserter. Ja. Kvittering. Betal. Det var godt. Hvad så med information? Så det er jo ligegyldigt. Og så kan man komme tilbage ved at trykke derovre i toppen. Det var smart.